Det er det, når man ser ind i sig selv, kan man godt få højdeskræk. Man får højdeskræk. Det gør, at man bliver bange. Rædselsslag. Jeg skal væk. Men hvorfor er det, man får højdeskræk? Det er fordi, man ser ind i sig selv og opdager de dybder, man rummer. Dybderne er en selv. Man kigger ned, der er langt ned, og det er mørkt. Men der er samtidig et kald. Et kald ned fra dybderne. Og skal det blive en klatretur, at klatre ned i det, at rejse ind i dybden af sig selv. Men det kan også være, altså nu er det her ligesom en metafor, hvor man står ved en kløft og kigger ned, og så får man højdeskræk, fordi at der er de her dybder, men det kan også være en dyb skov. Kan man få højdeskræk af at kigge ned i en skov? Det kan være, at man står højt op, og så kigger man ud over sådan en dallandskab, hvor der er en dyb skov, og så skal man også få sådan en højdeskræk til at kvalme og tænke, hvad fanden er der derude? Men det er dybderne af en selv. Jeg ved ikke, hvad der gemmer sig derude. Altså det er mere sådan konturer og skygger. Og så er spørgsmålet, hvem følger det, der kald? Der er noget af det fjerne, der kalder. Kom med. Eller får man højdeskræk i sådan en grad, man siger, fuck it. Jeg går tilbage til sofaen, vikler mig ind i bobleplast, og så tænder jeg for Netflix.